σαν βαμμένη με άγχος κάθε μέρα. Θέλω να πάω μια πόρτα για να ξεσκάσω. Θέλω να δω γειτονιές, μην τις ξεχάσω. Μπαίνω ξανά μέσα στο οκτός. Propaganda med en smule af min egen musik, jeg hedder Pelle. På den der tror på til døden og skælder Anna med røde pupiller. Døde pupiller, for der de dræber kvinder. Vi bedrog nu klart og smert, for du vil bare lidt nær. Det var bare bare. Mod de piger og knægte dem bliver til supermænd. Med det arabiske form vil have. Fuck kappe, lige at forgribe morgen i dag. Vi er en lille smule presset med tiden, så vi spiller et enkelt vers for jer. Man går ud til den kære afdøde killer pige, som mistede livet. Hello all. Thank you much for being here. And I'd also like to thank International Teresa. Actually, I won't say much. What I want to stress is that what is happening now in Greece may seem like something completely far out for a country like Denmark. But what is important to understand for me is that it's an expression that is deeply systemic. It's not just a fight of the extremes. It's not just crazy people fighting each other in the streets. It's a deeply systemic problem, and it can happen everywhere. It has happened in many places, and it can repeat itself. That's all. Thank you. Yeah.
og imod racisme ikke mindst. Kom med! Racister, vi går og sætter! Θέλω να βλέπω όλα τα χέρια ψηλά. Να κουνιούνται σαν μια σκατήλα τα υδραυλικά. Θέλω να βλέπω όλα τα χέρια στον ασύλλα. Είναι ασύλλα, είμαι ο Αστέρα. Είναι ασύλλα, en kæk nazist og en kriminel racist, der er en dom på. Han har stået og passet på systemet, kongens dronning Margrethe. Skal vi give ham en stor fuckfinger? Og vi vil give den største modstand, som Danskernes Parti, som er et nazistisk parti, der stiller op til kommunalvalget. Hvor vi oplevede nogle lidt forskellige og vigtige ting. For det første oplevede vi, at selvom fascisterne i Golden Dawn havde været store, langt større end nogen havde turde tro på eller frygte, så viste den antifascistiske bevægelse sig allerede ved det tidspunkt i stand til at lave demonstrationer ved samtlige af deres kontorer, de havde rundt om i landet. Og der havde faktisk været med til at stoppe en gylden dagbundsvækst. Vores første styrke, det er, at vi er de mange, og de er de få, og hvis vi organiserer de mange til aktiv modstand, så kan statisterne få et ben til jorden. Men det kræver, at vi organiserer os, bliver mere velorganiseret, og møder op hver eneste fucking gang, vi stikker snuden op. Og derfor er det der spørger om hjælp. Yeah. Derfor vil jeg opfordre jer alle sammen til at dukke op på tirsdag den 8. oktober til at gøre den happening, demonstration, hvad det nu end bliver, så stor som muligt. For jo større vi bliver tirsdag den 8., jo større kan vi blive ude i Brøndby, hvor Danskernes Parti for alvor forsøger at bide sig fast. Derfor er det vigtigt, at vi bygger op nu, mens fascisterne er små. Fordi hvis de bliver så store, som de gør i Grækenland og har gjort i Grækenland, bliver det meget, meget sværere. Det er snuende danskernes parti. Fascismen var ondskab og blev nødvendig som sidste uge. Læge sig. Giv dem også en kæmpe pige, og giv dem også her, hvis de kan med det. Fascismen er fysisk i form af kraft til kontrol. Terrorismen er psykisk i form af tanken kontrol. Systematisk besøgning af kvindernes præsidenter, blod mellem mennesker, jyder og palæstinenser, hvor vi bryder som sociale eksistenser, og får blod for dem vi elsker, hvor enhver reaktion skaber modreaktion, og gensidig respekt skaber god relation, hvor enhver person de rige bliver rigere, mens aviserne siger, at priserne stiger. Du kan ikke stole på, hvad ministerne siger, for de repræsenterer og politikere.
værdier, folk er blevet kortis. Med den græske stat forbyde antifascistisk arbejde. Der er en meget stor som får flere og flere tilhængere og Gaza, hvor de ikke må få nødhjælpskonvojer. Gaza, Israel er nøjer på Vestfreden, hvor bosættelser skal testfreden på Vestfreden. Araber retter mest vreden mod Israel, det er også en fjende, der er meget tydelig. Men situationen vil være endnu mere nydelig, hvis vreden også rettes mod en fjende mere modbydelig. Vi snakker kapitalisme, desværre er svært nedbrydeligt. Men det er den, der splitter mennesker i etniciteter og religioner, så folk vil samles. Ingen racister i vores gader! De dræber indvandrere, de dræber homoseksuelle, de dræber alt, der ikke ligner dem selv. Derfor skal vi stoppe de der nazistiske dødsmaskiner. Ord op! Så er det grøn, hvad spørger lige det, så havde det bare ham. De prøver at stoppe ham op, de kan lige skal droppe det, så kan man havne et smart med en bil, der er ure, jeg må bare droppe det. For vi kommer igennem, så må vi stemme, og du hører det torte, du ser det sort, det er nok som nok, for du kan blive torte. Men hvad med solen på den mikrofon? Jeg spytter så op med variation. Jeg flytter med intervention, ikke invitation til inflation. Alt flyder bare, men du siger ikke noget. Det når du bare synes, det er for skruet. Με φανέρωνες, κάτι χαθήκαμε νωρίς για το θέλω σε θρύς. Αγγέλους τους μετέφερσες το έργο
δυστυχώς τύχη δεν έκανα ποτέ ούτε ένα βήμα πίσω. Γιατί στα όρια γουστάρω να αποζήσω. Αυθεντικά με στίχους του δρόμου θα επιμείνω. Σαν τις αναμνήσεις, ανάμνηση να μείνω. Αν πήγαινα αδερφέ μου εκεί που κοίταγα, πολύ φοβάμαι πως θα ξανακύλαγα. Έχω μάθει κι όταν πέφτω να κάνω τώρα. Αυτό θα μείνει τη φήμη στην κάμω δώρο.